Så det er meget nært for mig på en eller anden måde. Det, altså den der naturlige behov for, når man er ung, og vil væk og have lidt mere larm, og ikke skulle sidde og vente på en færge hele tiden. En lille dreng. Er du yngre, ikke? Og så sker der. Okay. Hvad tænker du? Det er lidt noget andet, når det er øer uden broer. Det er et andet form for fællesskab, man får derovre, synes jeg. Kan jeg godt rykke den her? Det kan du den grad. Når der er sådan nogle små samfund på den måde, så kommer der bare nogle sjove fortællinger og også røverhistorier nogle gange måske, som altså baseret på snak op i købmanden og ned på havnen og så videre, og folk der er ude at sejle og så er nogen der drukner. Og så bare prøve at stå det samme sted, ikke? Jo, så nogenlunde. Ja. Jeg skal nok sige til, hvis der er problemer. Ja. Okay. Føler smitter mod brystingen, og brillerne de er godt presset ind mod næseruden. Inde i klassen begynder en af de yngste at græde.